Jamen, hej Jesper. Jeg skal jo forklare lidt om tretrinsreglen, og jeg vil bevise på noget i den her tretrinsregel for ligesom at regne det ud. Jeg har tegnet grafisk her. Det første der er, det er jo, at vi har vores første x-værdi, som er her og går herop, og vores y-værdi, som er her og går herind. Så har vi vores anden, som er x plus delta x, som går herop, og vores y-værdi, som er f x plus delta x. Så har vi så forskellen her, som er delta y, som altså ligger imellem her, og det her punkt her imellem, som ligesom er forskellen mellem de to, som er minus og med andens form, så delta y. Og så har vi afstanden hernede mellem x og x plus delta x, hvor at afstanden så igen er delta x. Okay, og så meningen med tretrinsreglen, det er altså det her at finde f mærke x, og f mærke x, det er egentlig faktisk bare lige med tangentens hældning. Okay, så vi har det første skridt her i tretrinsreglen, som faktisk står heroppe på tavlen herovre, hvilket er delta y lige med f af x plus delta x minus f af x. Og som jeg var inde på lige før, så er det faktisk bare det her, vi gør herovre ved vores y herovre, hvor vi siger f af x minus f af x plus delta x, hvor vi så får delta y, som jeg afstemmer mellem de to, og som vi så skal bruge i trin 2, som kommer lige. Så her i trin 2, der skal vi altså bestemme differenskoefficienten, hvor vi vælger at tage delta y, som lige før, som er afstanden på vores y-akse, og så tager vi den og så putter den over delta x, som er vores x-akse, eller ligger på x-aksen. Og det tager vi egentlig bare over hinanden, og ja, selvfølgelig delta y op i tælleren, og delta x nedenunder. Og så har vi trin 3 her, hvor vi skal bestemme den differentiale koefficient. Vi har formlen heroppe, hvor vi ser vores grænseværdi, hvor vi sætter delta x lige 0. Herover så har vi altså her vores sekanter her, hvor vi har hvor den gradvist går længere og længere ned, og der så kommer til at ligge på samme linje som vores tangent, som er den striblede linje her, som I kan se sekant 1, sekant 2 og sekant 3, og det ender altså hernede med vores tangent. Yes, så nu skal jeg så på et eksempel ind i formlen her, hvor jeg har valgt eksemplet f af x lige x, og f differentieret x er lige 1. Så skal vi lige en gang op her. Hvor vi har den første bestemt funktionstilvæksten, som vi så lige før, så var f af x lige x. Så det jeg egentlig bare har gjort, det er at sætte f af x lige x. Og vi kommer så ned og bestemme differenskoefficienten, hvor vi lige har regnet delta y derop, så det sætter vi jo egentlig bare ind igen her. Samme formel, og så over delta x, som så er nede i nævneren. Vi skal så bestemme differentialkoefficienten. Yes, sorry fordi det. Vi tager her, trin 3, hvor vi ser formlen heroppe, og altså vi skal sætte delta x lige x. Så det vi gør her, det er egentlig bare så delta x, hvor vi så ender med at få f2x minus x over x. Og så f2x det er selvfølgelig så lige med 2x. Og f differentieret hernede, det bliver så egentlig bare 2x minus x over 2. Og det ender vi så egentlig bare med at få svaret 1, som er så faktisk bare svaret på vores opgave. Yes, og vi så selvfølgelig ikke sagt med, at det var også det, vi så fik bevist, at f differentieret x er lige med 1. Tak for det.